For 2 år siden kom The Perfect Pants. Nu har vi brugt 2 år på at udvikle den perfekte skjorte. Den er så perfekt, at jeg også går i den hver eneste dag. Hvis du ikke synes, den er perfekt, send den bare tilbage igen. Men det kommer ikke til at ske.